Historien om Ole Rømer Observatoriets oprindelse er også historien om en by, som gerne ville være stor og betydningsfuld. Omkring 1900 havde Aarhus etableret sig som Jyllands hovedstad med et aktivt forretningsliv omkring den gamle domkirke. Efter at havnen var blevet udvidet langs med kysten, havde byen i flere årtier haft vokseværk og var blevet Danmarks næststørste by. Samtidig var der bygget nye hospitaler, skoler og vigtige kulturinstitutioner, som for eksempel Aarhus Teater, der blev indviet i år 1900. Men det helt store mål var at blive hjemsted for et jysk universitet. Så byrådet var meget opmærksom på videnskabelige institutioner, der kunne bane vejen for et universitet i Aarhus. Derfor kom det nærmest som sendt fra himlen, da den tyske astronom Friedrich Krüger i 1908 tilbød byen sin samling af værdifulde kikkerter. Til gengæld skulle byen bygge et observatorium til instrumenterne. Selvom tilbuddet ikke var uden omkostninger, vakte det begejstring i byrådssalen. Skoleinspektør August Møller mente, at et observatorium utvivlsomt ville være af stor videnskabelig og kulturel betydning for byen. Sagen endte da også med, at byrådet takkede ja til Krygers tilbud. Og så brød der en voldsom diskussion ud i pressen. For eksempel mente F.C. Lorentzen, som var lektor på Katedralskolen, at Aarhus Kommune slet ikke havde råd til at indlade sig på sådan et foretagende. Men først og fremmest var der utilfredshed med, at observatoriet skulle ledes af en tysker. Danskerne havde ikke glemt nederlaget i 1864, og der var i begyndelsen af 1900-tallet en stor modvilje i befolkningen mod den sabelraslende preussiske nabo mod syd. Lorentzen satte ord på holdningen over for Krüger ved at skrive: "De er tysk, men jeg er dansk. Det krænker min nationale følelse, at man indkalder dem, en udlænding, til at være direktør for et observatorium, som man oven i købet drister sig til at kalde Ole Rømer." På trods af balladen holdt byrådet fast i sin beslutning og fik den kendte arkitekt Anton Rosen til at tegne observatoriet, som blev udstyret med to kupler til kikkerterne. Inden længe gik byggeriet i gang på en bar bakketop syd for Aarhus. Observatoriet stod færdigt i efteråret 1911. Ved indvielsen den 15. oktober gentog borgmester Drexel forhåbningen om, at observatoriet engang kunne indgå i et universitet i Aarhus.